Ny Max Parten Taltandpasta går til kamp mod plak. Årsagen til parodontose. Plakbakterierne kan sammenlignes med en hær, der er i stand til at fordoble sig selv hver time. En hær af bakterier, der angriber tænder og tandkød. Resultatet er rødt og hævet tandkød med risiko for parodontose. Ny Max Parten Taltandpasta indeholder et enestående antibakterielt middel, som beskytter mod de skadelige bakterieangreb. Ny Max Parten Taltandpasta beskytter ikke kun dine tænder, men også dit tandkød.